Hej og velkommen til Whetstone episode 2. I dag der har vi 3 ting vi skal bygge. I må undskylde hvis videoen er kommet lidt sent op. Denne video her den er filmet samme dag som det er. Jeg har lavet det hele så. Jeg tænker vi skal lave den her dør her. Den er meget velkendte flotte dør, som det jeg synes der er meget fint. Det kan godt være I kan finde den et eller andet sted. Jeg er faktisk ikke helt sikker, men nu får I en tutorial på den, hvordan den bygges og sådan noget. Den er faktisk egentlig ret enkel at bygge. Først skal vi bruge det her. Vent. 4, 8. 12 pistons. Så meget af det her du har lyst til. Du kan bygge det ind i en bjergvæg. I måske den næste video vil jeg lige demonstrere, hvordan det ser ud bygget ind i en bjergvæg. Så. Så skal jeg også bygge den der. Hvorfor mangler de her? Det er fordi jeg kom til at lave en lille fejl med Noelet, og så det lavede nogle problemer overalt. Sådan rigtig mange store problemer. Det derovre var væk, alt det var på jorden, og det der, og det der, og det der, og det der, altså alt hvad der oven på overfladen her, altså sådan, jeg fjernede det her. Oven på det her, der var der Whetstone for eksempel, men den kan jo ikke regne ud, at der var Whetstone derovre. Så. Men den vil vi vil også bygge den der i dag, og den der. Måske ikke den der, jeg er ikke sikker. Det kan være, jeg gemmer den til en af de videoer, som der er meget korte og hurtige for mig at lave. Men vi flyver lige herover og laver den. Det første du gør, det er, at du har bum bum, der. Der. Sådan der. Så her der sætter du der. Bum. Det er så de første du gør det her. Så sådan her. Og sådan her. Så sætter du fakler hen, fordi det aktiverer nemlig begge dem der. Og ja, man kan også gøre sådan her. Media der. Ja. Men det var sådan her, har jeg altid sådan gjort det. Og det der, det vil også give, det vil også, det vil jeg også sådan komme til at forstå lidt senere herhen. Så tager jeg og sætter sådan her. Sådan har jeg altid sådan, det er sådan, det må man lige selv finde ud af det her med de lavede, men det er sådan, da jeg så de lavede med fuld op hele tiden. Så når jeg har gjort det, så på den ene af de her sider her, jeg ved, vi kan faktisk lige lave den her mur her. Der skal ikke være noget der. Så der. Det her skal kun laves i en af siderne. Bum, der. Så der. Så der. Og så der. Sådan der. Her skal du så bare sidde sådan der. En enkelt. Så kan jeg gøre det her sådan. Det her. Men det er dumt, de lader være at gøre det her i begge sider. Altså sådan. Jeg kan ikke se nogen grund til det. Hvis det var sådan, skal bygge den her survival. Det var spild af blocks. Det var spild af torches. Spild af bare Whetstone generelt og sådan noget. Spild af tid. Så har jeg påansat sådan nogle der. Roland. Vi skal lige have noget jord væk her.
Her er midten af døren. Så vi lige der. Der. Og dem her kan I også vælge at sætte delay på, hvis I sådan har lyst til det. Men det er fuldkommen jeres eget valg, om der I lige vil sætte delay på dem her. Det må I aldrig gøre. Så er vi dødt. Og det, I kan jo bygge det med forskellige blocks, altså sådan der, sådan der, sådan der. Sådan alle mulige forskellige blocks inde i det. Altså, døren vil jo stadigvæk virke. Og det er jo det, som der gør sådan, at hvis det man nu kun har sten og jord. Undskyld, døren der blev åbnet. Sten, jord, sten, sådan. Det er sådan ligesom over i det der bjerg der, sådan. Man bare lige ødelægger noget af det. Hey. Oh. Undskyld. I må undskylde lige den dør, der blev åbnet, der var en. Jeg glemte lige at få sat det skilt op, så jeg skulle filme. Jeg skal på skole i dag og alt muligt efterskole sådan. Så ja. Men her har du, hvordan det er, du bygger døren. Det er faktisk ret simpelt nok at bygge, altså. Det er ikke verdens mest komplicerede dør, altså. Sådan helt vildt. Jeg kan se, at vi sådan kun har brugt 10 minutter i tiden, så. Og simpelthen herovre fra os. Der kan du også bare connecte signalet op her med. Vi skal lige ind i midten her. Og kan også selvfølgelig lave push paste på den anden side. Det er bare faktisk bare lige at trække signalet ind under her og så push plate. Man kan også connecte til denne her kombinationslås. Bum, så er døren åben. Hvis jeg så lige trykker reset, så lukker døren. Hvad var nu koden den var? Det var den der. Den der. Den der. Huser. Og så bum. Og så åbner døren, og der kan I stille den ved siden af. Altså, det er jo også utroligt smart med sådan en dør her, altså. Man kan jo også for eksempel en til at stå her, og så med en gang ned, og så var der 2 bred her, og så er lige her. Nu rører det over i stuen der. Og så var det sådan, så er det en dør på hver side. Så kan man for eksempel hvis det er man sådan, hvis man for eksempel, der kan man lave sådan, hvis det er man skriver koden forkert. Ej, der tænker jeg sådan lidt. Ja, der tænker jeg sådan, så skal man have et klokkesystem, så trykker man på den, og så giver den et udslutningssignal i et vist stykke tid. Og så hvis for eksempel nu at der kun den var lidt længere, og det kun skulle ud, for eksempel der.
Og så skulle lige trykke på en ekstra for at få den til at gå ud der. Jamen så ja, det er undskyld, det er det forvirrende. Men det er for eksempel herovre i en bjergvæg, sådan man kan gøre sådan noget. Det er jo også det, nogle steder i Minecraft, der er det jo også sådan. Så i stedet man, hvis der er sådan et spil på en multiplayer bane, så det vil være skide sjovt bare at narre sine venner fuldstændig med den her metode her. Altså prøv at forestille jer en dør, der lige pludselig kommer frem der indenfra. Det har man slet ikke regner med sådan. Oh shit. Jeg skal nok ikke lige for tæt på derovre sådan. Så jeg skal lige hurtigt vise jer, hvordan det er, man bygger den her. Hvis jeg min søster, hun skal i hvert fald også se, hvordan det er, man bygger dem her. Godt, så det første man gør. I tænker bare, så den er mega nem at bygge. Først de gør det at bygge det her. Så bygger jeg lige sådan her. Sætter en lampe der. Det skal lige være, så man kan gå ind her. Sætter jeg lige tak op over her. Sætter i stikkenpissen. En redstone-blok. Sætter jeg sådan en der. Og sådan en der. Bum. Og så kan jeg puste på. Så tænder lampen. Og den så lukker. Jeg ved ikke, lige nu når vi er ved døren, vi så også lige hurtigt skal tage denne her med. Spræller lige den op for, jeg kan ikke lige huske, hvad der er med i den. Der er der også noget med i den. Det første du gør, det er at du gør sådan her. Og den her der her, den kan man også sagtens også connecte op til kombinationsslusen her. Den her dør er bare blevet lavet til at man kan gå hen og så åbne den. Man kan også connecte den op til kombinationsslusen eller finde et eller andet hemmeligt håndtag, det man skal rive i. Oh. Der skal være... Ej. Der skal være... Måske fejl. Der skal være 4 blokke imellem her. Så sidder man sådan der. Så sidder man en fakkel der. Og man kan lave den her så tyk man vil, om man vil have den. At muren her, den skal være så tyk, og man skal, så skal man sætte repeateren til et eller andet bestemt og sådan noget. Så det her, og så derovre. Bum. Den er easy at lave. Og den fylder ingenting, den her.
jeg havde sådan vist en af mine venner, hvordan det var sådan noget, der sådan skulle bygges, og så kom jeg jo sådan ligesom til at sådan glemme, at det med dem der, og ikke noget sådan med repeater, altså hvor det var sådan nogenlunde som systemet som derhen, altså her har der meget af det skjult under jorden. Her kan I se, det er utroligt nemt. Jo, så kan jeg lige bygge skudt. Og den kan I simpelthen connecte op til en timer, så nogenlunde. Men jeg skal... Det var så episode 2. Jeg tror, måske i næste episode bliver vi lige så ind der. Eller vise, hvordan der vil lave et bjerg, men det bliver så nok inde på mig og min søsters verden. Fordi jeg kan lige prøve at tage en ting herned. Når jeg kommer tæt på her. Nu kan jeg smide ting, ja. Den er stadig, den klods her. Prøv at se, jeg trykker på Q nu. Nu smider jeg tingene. Og nu kommer der noget læg. Men det er noget, det jeg lige skal fikse senere. Det er noget, jeg ikke lige sådan... Det kan godt være, at den her bane her, jeg skal til at lave ny og alt muligt. Fordi, ja, fordi mine venner bildte mig ind med at kunne springe obsidian, så længe der ikke var vand der. Jamen, så står jeg jo så ind på en anden verden, og så bliver jeg ved med at sætte en masse TNT rundt om noget obsidian. Så der er en obsidian kasse. Og så indeni er der et stykke obsidian, og så bliver jeg bare ved med at fylde den op med TNT. Tænden, fylde op, tænden. Og det bliver ved med sådan en halv time, så cirka. Der sker intet med hverken det ydre obsidian eller det indre. Men det kan godt være, at det kun nok er inde på faction server og sådan noget. Det er som obsidian, det kan springes. Så jeg kan endnu gøre, jeg kan trykke på T og alt muligt. Jeg kan endnu gøre. Og så tænker jeg, ved hvad? Jeg gider ikke blive med at stå sådan der, så går jeg lige ud af spillet. Åbner mit Forge-shop, så jeg kan bruge Royal. Så går jeg lige herind på. Det kan være, at jeg skulle have startet en helt ny bane op og gjort det på, fordi herinde så lavede jeg så den obsidian kasse, I kunne se lige før. Jeg satte et enkelt stykke obsidian derinde, og, eller faktisk mere eller mindre sådan. Først spawnede jeg 250.000 blokke TNT ind, og så sprang dem og lavede en obsidian kasse rundt om. Det, hvis hvor en hardcore computer man har, lad mig gøre det. I kan se, min den er faktisk temmelig hardcore. Altså ret sygt grafikkort og sådan noget. Det er lidt sygt, men det er da det kan 5 ikke klare. Men så vil jeg skulle sige ses, og jeg laver en video senere, så ses.